Så i min sidste video, der lovede jeg at lave en droptest på min nye lås her, for at se om den holder, eller om den ikke holder. Så det tænker jeg, det gør vi bare med det samme. Succes. Den gik ikke i stykker. Så er næste skridt bare sørge for, at de her ikke sidder så løst. Let's go. Så i min sidste video, der lovede jeg at lave en droptest på min nye lås her, for at se om den holder, eller om den ikke holder. Så det tænker jeg, det gør vi bare med det samme. Succes. Den gik ikke i stykker. Så er næste skridt bare sørge for, at de her ikke sidder så løst. Let's go.